skovjordbær. Se, den her, den er 30 år gammel. Nej, det er utroligt. Er det skovjordbær? Lad dem derovre. Vil du have nogle skovjordbær med hjem? Så der var jo nogen op til dig. Ja, hun har vist mange jordbær derhjemme. Ja. Nej. Ja, det er de der rhododendron, ikke? Bogen om Kortegn Kofod. Ja. Ham kender jeg ikke. Det er fordi, han er Bornholmer. Er han det? Nej, det ved jeg ikke. Nå ja, alle sammen, der hedder Kofod, det er Bornholmer. Nej, Bornholmer, ja. Nej, han har Så er en der æske. et fint spil her. Jeg aner ikke, det er nok 100 år gammelt. Det gør I kender. Nu kan I se på. Men det er der, de ligger i, alt det der. Okay. Min søn sagde, nej, hvor er de flotte. Og når han siger det, så er det eddermame fint. Ja. Hvor ligger det? Jeg kan ikke rigtig se det, mor. Nå, de ligger der. Det er sikkert. I kan bare kigge i den. Var det her kortene lå, siger du? Ja, bare brede det ud. Nå. Der er ikke noget i den der. Det er ikke sådan et spil. Nej, men det er bare, jeg vil bare se. Jeg prøver at se.